Okay, velkommen til endnu en Det er lang tid siden, jeg har lavet sådan en her, og det er faktisk, fordi jeg har haft rigtig travlt med at læse bøgerne rent faktisk, i stedet for at anmelde dem. Fordi jeg kom lidt bagud, det overraskede mig, at det tog mig længere tid imellem mit andet arbejde og andre øh, YouTube-videoer og ting og sager, jeg laver. At, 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 jeg, at jeg ikke har, har så meget tid, som jeg regner med til at læse de her bøger. Det tager faktisk lidt længere tid, for mig, at man har regnet med. Så for at jeg kan nå at læse alle de her 25 bøger, som jeg har tænkt mig, at jeg skal læse i år, så har jeg altså lige taget en periode her, hvor jeg bare har læst bøger, og ikke har brugt tid på at anmelde dem. For det tager alligevel lidt tid at lave de her anmeldelser. Øhm, men nu kommer den. Nu kommer min anmeldelse af The Obstacle is the Way, som er skrevet af Ryan Holiday, som handler om stoisk filosofi. Det er en dejlig bog. Jeg elsker historisk filosofi. Jeg synes, at øh, Ryan Holiday øh, forklarer det på en fin måde. Det, han i virkeligheden gør, det er, at han tager nogle af de grundprincipper, der er i historisk filosofi, og så fortæller han dem ligesom gennem nogle virkelige personers virkelige historier. For eksempel Thomas Edison hvor han meget som eksempel i bogen, øh, og det gør det sådan lidt mere forståeligt. Men jeg vil også sige, hvis du allerede har læst øh, bøger som Meditation, som Marcus Aurelius eller andre, øh, hvis du har læst Cicero eller nogle af de andre stoiske filosofer, så er der ikke meget nyt at hente i det. Øh, men det er ret interessant at høre de her berømte menneskers historier, og hvordan det hænger sammen med stoisk filosofi. Så klart anbefalesesværdigt alligevel. Bogen den hedder jo The Obstacle is the Way, og den handler, som navnet antyder om hvordan man gør udfordringer, eller forhindringer, som står i ens vej, hvordan man gør det til en del af ens vej hen mod målet. Så hvordan vender du ligesom udfordringer på hovedet og udnytter det, så det i virkeligheden bliver din vej hen mod dit mål. Og der bruger han meget historisk filosofi, fordi historisk filosofi jo netop handler om, sådan en opdeling kan man sige. De historiske filosofer opdeler verden i de ting, du har kontrol over, og de ting, du ikke har kontrol over. Alle de ting, der sker udenom dig, øh, der kan ske naturulykker der er vejret, der er andre menneskers handlinger og sådan noget. Alt det har du ingen kontrol over. Du har ikke nogen kontrol over, at du skal dø, for eksempel. Øh, men du har altid kontrol over, hvordan du forholder dig til tingene. Så det er hele den indre verden. Inde i dig, den kan du altid tage kontrol over. Det er i virkeligheden grundstenen i historisk filosofi, og historisk filosofi handler jo så meget om, hvordan forholder du dig så til forskellige situationer i livet og forskellige aspekter og fænomener af det at være menneske og eksistere i den her verden. Øh, så øh, han deler det op i sådan en tredeling, som jeg vil prøve at, at tage med her, min borgmester, for det, det er noget af det, jeg synes, man virkelig kan tage med dig fra og bruge til noget. Den her historiske filosofi deler han op i øh, de tre punkter, som han kalder for Perception, action og will. Så det første Perception, det er det her med, hvordan opfatter du tingene. Du bestemmer selv, hvilken historie du vil vælge at fortælle dig selv omkring et eller andet given ting, som der sker i din verden. Det kan for eksempel være, at øh, lad os sige, at øh, du laver en virksomhed. Nu er jeg jo selv iværksætter, så det er et meget nærliggende eksempel for mig. Lad os sige, at du laver en virksomhed, og du øh, går på røven med den. Du går konkurs med den. Hvordan vælger du så at forholde dig til det? Vælger du at forholde dig til det på den måde, at øh, det, det siger noget om dig, som personligt siger noget om, at du ikke kan finde ud af at lave virksomheder, eller at du aldrig bliver iværksætter, eller betyder det bare, at du har gjort nogle konkrete ting forkert, og, og ja, det er det i virkeligheden meget naturligt Fordi at du øh, ikke er, øh, er Hvad skal man sige Erfaren i værksætter, men du er ny i værk Så det er det meget naturligt egentlig At du måske laver nogle fejl øh, Og i virkeligheden så øh, Er det måske bare et rigtig fint skridt på vejen Fordi der er en masse ting du kan lære Af den her konkurs du har Det er bare et eksempel Men, men det, er sådan, det er konceptet i det her Perception Den første bid af den historiske filosofi Det er at du kan altid tage kontrol over Hvad du tænker omkring De ting der sker øh, Og hvordan du forholder dig til De ting der sker, hvordan du opfatter det Det der ligger i perception Det er jo din opfattelse af tingene øh, Hvordan du oplever det Det afhænger fuldstændig af Hvilke værdier du tilknytter til forskellige ting Og hvad du beslutter dig for At ting betyder øh, Hvad du tror at ting de betyder og det er jo fuldstændig individuelt. Ting kan betyde helt vidt forskellige mennesker, eller forskellige ting for forskellige mennesker. Et andet meget brugt eksempel, det er øh, folk, som vokser op med forældre, som er alkoholikere, for eksempel. Det ene barn øh, vælger måske samme vej, ender samme sted, men der er også eksempler på børn, som vokser op med forældre, som er alkoholikere, som, som bare for eksempel aldrig rører alkohol. Fordi de har set, hvad det har gjort med deres forældre, og så ender de i en helt anden øh, retning, og får et meget lykkeligt og, og måske succesfuldt liv ud af det. Men de er jo vokset op med det. Det er jo det samme, der er sket. Der er sket noget, som de børn ikke har haft kontrol over. De har ikke haft kontrol over, hvad deres forældre har lavet, og deres forældre har haft et misbrug og alle de her ting. Men det, de har haft kontrol over, det, der er forskellen på, hvor de ender hen i deres liv, det er, hvordan de har valgt at forholde sig til de ting. Den ene har lært... Det er sådan, man lever livet, det er sådan, man gør, så det gør jeg også. Den anden har lært, at det der, det skal sker aldrig nogensinde, fordi det var det, der gjorde mine forældre ulykkelige, eller gjorde, at de døde tidligt, eller gjorde, at de var nogle dårlige mennesker, eller hvad det nu kan være. Så det er bare et eksempel på på det her med perception, opfattelsen. Det er den, den første disciplin i den historiske filosofi, som Ryan Holiday beskriver i bogen her. Øh, han nævner et eksempel med Edison i forhold til det her, som jeg også gerne lige vil, vil fremhæve, og det er... Edisons fabrik brændt ned på et tidspunkt Edison det er jo ham med pæren En opfinder amerikansk opfinder Som har opfundet elpæren blandt andet Det har han i virkeligheden ikke rigtigt Men det er han kendt for Han har i hvert fald sørget for at den blev bredt ud i verden Og elektricitet osv. Og Fulgt med så, så vi kan takke ham for mange forskellige ting I dag Hans fabrik brændt ned på et tidspunkt Og hans reaktion på det var at han sagde til sin søn, at de stod ud foran og kiggede på det her store flammehavn, den her fabrik, som var ved at brænde ned. Hans reaktion var at sige til sin søn, hent din mor og din søster, fordi de kommer aldrig nogensinde til at have chancen for at se så vild en brand nogensinde igen. Så den oplevelse skal vi alle sammen lige have med som familie, fordi der er alligevel ikke noget, jeg kan gøre ved, at det her det brænder. Jeg kan ikke redde det, jeg kan ikke slukke brænd, vi kan ikke nå at redde det, vi kan ikke gøre noget som helst. Det eneste vi kan gøre, det er at få en lille smule positivitet ud af det, samles som familie, stå og kigge på det her, så har vi et minde, vi kan tænke tilbage på, og i virkeligheden, hvis man tænker over det, så er det faktisk en fantastisk oplevelse, det vi står midt i her, fordi det som sagt ikke er noget, vi får chancen for at opleve nogensinde igen. Så det var ligesom hans måde at forholde sig til det frem for at sige, jamen, nu er mit liv ødelagt, nu kommer jeg aldrig til at gøre alle de ting, jeg gerne vil. Øh, nu kan jeg lige så godt bare gå i hunden eller dræbe mig selv. Eller, eller, eller Han gik bare tilbage på arbejde bagefter og startede forfra og byggede sig selv op igen og fik skabt en masse fantastiske ting i sit liv. Så det, det er ligesom det, der er så, så godt ved det her perception, eller det, der sådan, kan rykke en, hvis man forstår at bruge det på den rigtige måde. Det næste punkt i den her historiske filosofi, det er action. Og det er jo så, når du har fundet ud af, hvordan du vil forholde dig til tingene, så er du nødt til at handle på det. Så, så, skal du gøre noget, fordi det eneste, der rykker tingene ude i den fysiske verden, som er uden for din indre verden, det er altså at gøre noget ved tingene. Det er at handle på tingene. Så der snakker de historiske filosofer meget om disciplinen og handle på tingene og, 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 og det at gøre noget frem for bare at tænke eller tale om tingene og rent faktisk rykke tingene i den fysiske verden. Der er ikke så forfærdeligt meget at sige omkring det. Det er, øh, hvad det er. Det, det handler om at, at, at ikke lade tingene blive inde i hovedet, men at faktisk få dem ud i den fysiske verden, og begynde at påvirke tingene, og begynde at handle på tingene. Det første er først der, hvor tingene ændrer sig. Den sidste og tredje disciplin i den her historiske filosofi, det er will. Og, øh, og den er også ret interessant, fordi øh, det er ikke typisk sådan vilje, som jeg ville tænke på det i hvert fald, hvor jeg tænker, vilje det er noget med, at du sætter noget for, at du vil noget, og så er der ikke noget, der kan stoppe dig. Og det er det selvfølgelig også. Men de her historiske filosofer har et lidt andet syn på will, eller vilje. Øh, at det er i virkeligheden noget med at acceptere. De snakker om at have kærlighed til skæbnen. Og det vil sige, at alt det der sker i dit liv... For dig, mod dig øh, Det skal du lære At elske for Fordi tingene kan ikke være anderledes De ting der sker Er de ting der sker Alting i livet er fuldstændig tilfældigt Der er ikke nogen der bestemmer At de her ting sker mod dig Det er ikke synd for dig Der er ikke nogen der er efter dig Det er bare skæbnen i gåseøjne Det er, øh, det er bare livet Det er sådan livet er Og øh, hvis du elsker livet så elsker du det hele. Altså, så kan du ikke sige, om livet er fedt, når jeg har det fedt, men når der sker nogle nederen ting, så er livet ikke fedt længere. For det er lige så meget en del af livet, som alt det andet er. Der er ikke forskel. Gode, gode og dårlige ting, det er din bedømmelse af tingene. Det er den måde, du opfatter det på. Det er det her perception begreb. Der findes ikke gode og dårlige ting. Der findes ting, som du synes, er dårlige, og der findes ting, som du synes er gode, men hvis du ligesom kigger ud over bare din egen følelse omkring tingene, så sker der bare hele tiden ting. Og de er hverken gode eller dårlige, de er bare ting. Og det er så det her med med Will, at, at den disciplin at kunne elske og acceptere livet og skæbnen, uanset hvad der sker, en en disciplin i det her stoisk filosofi og det hjælper til at man kan komme igennem en hvilken som helst udfordring øh, og det er så gennem de her tre punkter at han ligesom forklarer en masse forskellige udfordringer som forskellige mennesker har mødt i deres liv Jeg går ikke igennem alle de her forskellige historier, fordi så er der nærmest ingen grund til at læse bogen, for dig, der sidder og lytter med her. Øh, men, men det er sådan det, han går igennem, igennem en masse forskellige kendte mennesker, Churchill og Edison og alle mulige andre forskellige mennesker. Også nogle af de her historiske filosofer, han fortæller, hvordan de har oplevet tingene og skrevet dem ned. Øh, og det er enormt interessant faktisk, øh, hvordan man kan bruge det her til at vende udfordringer til noget positivt. Man kan sagtens forestille sig, når nu vi har gennemgået de her tre ting, at derfra, hvis du virkelig kan indoperere det her mindset i dig selv, så hver gang du møder noget, som er udfordrende, så vil du prøve, så vil du se det for det første som noget positivt måske, eller se det i hvert fald som en mulighed for at lære noget, eller at komme videre. Øh, derhen, hvor du vil hen af. Nu, nu er jeg meget koncentreret omkring virksomheder, fordi det er det, jeg har med at gøre. Øh, så det kan være, at du møder en eller anden udfordring i din virksomhed. Øh, vores udfordring for eksempel i Saxis har været, at det er svært at få så meget volumen på, så det faktisk bliver en rigtig god forretning her i Danmark men det er jo så bare altså, en mulighed for at prøve kræfter med at starte virksomhed i udlandet. Og, og vi har også startet op i udlandet for nu ud af, at det var meget, meget sværere end vi troede. Så lukkede vi faktisk vores afdeling i Sverige ned og lige gik et skridt tilbage og sagde, okay, hvad lærte vi her ved at prøve at gå ind i Sverige? Og så er vi derefter gået i gang med at omforme vores virksomhed efter de ting, vi har lært, så vi er klar til at gå til udlandet, når vi faktisk gør det. Og på den måde, så har vi ligesom alle de her udfordringer. Det er svært at få nok volumen på i Danmark. Jamen, øh, hvor, hvad gør man så? Jamen, så går man til udlandet og henter den volumen derude. Så kan vi til udlandet og ud af, okay, det er vi slet ikke klar til. Der er en masse ting, vi ikke har forudset, som vi skal forholde os til. Men det ser vi så ikke som et nederlag. Altså, alle de her ting, der kunne vi jo godt. Da vi mødte den første udfordring omkring, øh, at, at der ikke var nok volume i Danmark til virkelig at skabe en god forretning ud af det, allerede der kunne vi jo sanges have valgt at sige, Nå okay, men så bliver det her aldrig noget, fordi vi har ikke lyst til at gå til udlandet, vi vil gerne lave en forretning her i Danmark på det danske marked, som vi kender, hvor vi snakker sprog og alle de her ting, bla, bla. Øh, Men der valgte vi at fortsætte i stedet for at, øh, at gøre det til vores vej hen mod vores mål, så kom vi til udlandet, fandt vi ud af, okay, det var helt anderledes, end vi regnede med, der kunne vi også have valgt at sige, okay, så bliver det ikke til noget. Altså en ting er, at Danmark ikke er nok, men udlandet kunne vi heller ikke finde ud af, så, så nu er vi helt øh, tilbage til square one, nu kan vi lige så godt bare starte et nyt projekt. Det kunne vi sagtens have valgt at gøre, men i stedet for så valgte vi at sige, hvad lærte vi? at det ikke lykkedes i udlandet. Og så har vi begyndt helt systematisk at implementere alle de ting i virksomheden, og jeg kan bare se nu, hvordan vi er ved at være klar til at prøve kræfter med udlandet en gang til, for nu har vi implementeret alle de ting på baggrund af de ting, som vi lærte dengang. Så øh, det er jo bare et eksempel på, hvordan man kan bruge de her ting, og så, og så hele tiden husk på det der med, jamen der er ikke nogen, der er ude efter dig, det er ikke synd for dig, det er ikke unfair, når tingene ikke går, som du havde regnet med, det er bare fucking sådan livet er, øh, og, og, og livet er stadigvæk fedt, selvom der sker sådan nogle nederen ting, det er meget det, jeg har taget med fra den her bog, det er helt at have det mindset hele tiden, og jeg tænker tit på det faktisk, ligesom øh, at jeg elsker min forlovede Anne, øh, vi kan jo også godt skændes. Anne kan også godt sige ting, eller gøre ting, som jeg måske ikke lige i det øjeblik synes er fedt, men jeg elsker hende jo stadigvæk, og det er ligesom øh, med dine børn, eller dine forældre, eller andre mennesker, du kender det godt, det her koncept omkring at elske noget, på trods af at det ikke er fedt hele tiden. Men selv når det ikke er fedt, så elsker du det inderst inde, og sådan har de historiske filosofer det med livet. De er godt siden rigtig ned en rigtig nederen situation, ligesom Edison, da hans fabrik brændte ned, og så smile lidt inderst og inde, og være sådan... Ja ja, så kender vi livet igen Så er vi tilbage Så øh, fedt, tak for det øh, Og så i virkeligheden grine lidt af det Og så bare komme videre øh, Fordi det er bare sådan livet er så det var faktisk øh, min anmeldelse af uh, The Obstacle is the Way of Ryan Holiday. Det er en virkelig, virkelig god bog, og jeg kan klart anbefale Men som sagt, hvis du allerede kender til historisk filosofi, så er der altså ikke meget nyt i den. Så er det bare forskellige historier om forskellige mennesker igennem historien, hvor han så forklarer de her historiske principper igennem de her menneskers historie. Det er også ret interessant, øh, men ikke meget nyt under solen, hvis man allerede kender til det. Så min næste boganmeldelse. <laughs> jeg har faktisk lidt svært ved at huske lige nu, mens jeg sidder her, hvad er for en bog, fordi jeg har læst så mange siden. Øh, men det kan jeg faktisk lige gå ind og se her, fordi jeg har min bogliste her. Så øh, i mellemtiden, så kan jeg jo så lige sige, at øh, hvis du nyder de her øh, boganmeldelser, så må du meget gerne gå ind og subscribe på min kanal eller smide et like jeg er faktisk også lige kommet op på Spotify, så hvis du hellere vil høre det på podcast i stedet for, så er der rig mulighed for det. ved bare at bare gå ind på Spotify og søge på Niels Rydding Olsen, så ligger der et podcast, der simpelthen hedder Niels Rydding Olsen. Øh, og så er alle de her øh, boganmeldelser og de andre videoer jeg også laver, de bliver også lavet om til podcast og de ligger som derinde så kan du høre det på farten i stedet for at skulle, øh, skulle herinde og kigge på video den næste bog jeg vil anmelde har jeg lige fundet her den hedder Lenspin og den er skrevet af Seth Godin og øh, den er også rigtig fed den handler om at være øh, værdifuld i virkeligheden på arbejdsmarkedet i, i den tid vi lever i lige i øjeblikket handler meget om, at vi er gået fra det industrielle samfund til et, nyt, til et videnssamfund, øh, og hvordan øh, konkurrerer man på det arbejdsmarked, der er i dag, og hvordan sørger du for, at du er uundværlig øh, for en virksomhed. Det er det, den hedder. Bogen den hedder Lenspin. Are You Indispensable, altså uundværlig øh, for en virksomhed, og så handler den om, hvordan man bliver det. Så det, den er sindssygt brugbar, meget konkrete, håndgribelige tips i den, Øh, og det bliver min næste boremeldelse. Så jeg håber, I vil kigge med. Og husk at subscribe på Spotify og på YouTube. Og gå ind og find mig på Facebook og Instagram og alle mulige andre steder, hvor jeg er aktiv, så vi kan holde kontakten. Og øh, til vi ses igen. Giv en gas!